nat klokken cirka 2:35 forlod jeg verden blindt kort. En minimal eksplosion, som om verden rykkede 2 centimeter. Et jordskælv et fjernt sted, eller en hurtig lille blodprop i mig. I nat klokken 2:35 stod jeg uden for verden og bevægede den. Nu er det morgen, og jeg vil svømme imod strømmen for at bevise, at vandet altid er det samme.